Fotosyntese og respiration. Fotosyntese og respiration er to processer, der er afhængige af hinanden. De er de to vigtigste processer i det biologiske kredsløb. Fotosyntese og respiration er de to vigtigste processer i det biologiske kredsløb, fordi det påvirker alt levende på jorden. Det påvirker både mennesker, planter og dyr og gør, så vi kan leve. Fotosyntesen er en proces, der sker i planter og kun i planter, hvis man lige ser bort fra plankton, som er en bakterie. Fotosyntese sker i planternes grønkorn, som er en del af plantecellerne. Fotosyntesen sker ved, at planter indtager CO2, som vi udånder, og vand fra jorden, og sollys fra solen. Og det bliver så omdannet til glukose og O2, altså ilt. Respiration. Respirationsprocessen er noget, der sker hos planter, dyr og mennesker. Så det sker altså i planteceller og i dyreceller. Det, der sker, det er, at plantecellerne og dyrecellerne indtager O2 og glukose fra fotosyntesen. Når de indtager det, kommer det så ind i deres celler og ind i den organel, der hedder mitokondrier. Mitokondrier er også kendt som cellens energifabrik. Mitokondrierne laver så O2'en og sukkeren om til energi. Der sker en energiomdannelse. Vi modtager energien, så vi kan udånde CO2. Derfor bliver O2'en og glukosen lavet om til CO2 og vand. CO2'en og vandet, som mennesket udånder, bliver så igen indtaget i fotosyntesen sammen med sollys. Det bliver så lavet om til O2'en, altså ilt, og sukkeren eller glukose. Det bliver så igen lavet om til CO2 og kommer i fotosyntesen, som så igen kommer i respirationsprocessen, og derfor er de to i kredsløb.